Jeg hedder Martin. Jeg går på Nordskolen Grundtvig, og jeg har lavet en damaske. For at vi jo ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Det kan være, vi skal flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en klit til mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja,